indgribende præsentation i morgen. Men i dag har vi så en chance for at præsentere dem sådan lidt mere overordnet set med racekarakteristika og elementer omkring avlen og baggrunden, som er væsentlige for at vurdere deres kvaliteter og udgangspunktet for den avl, som foretages inden for de lettere hestetyper. Jeg skal lige orientere om, at det jo omfatter Oldenborg, Frederiksborg, Dansk Varmblod, fuldblodsaraber, knapstrupper, pintoer, levisaner, friser og de spanske heste, Pure Raza Espanola. Først får vi en lang og flot række af Oldenborg heste her rundt på en volde foran tribunen. I den sammenhæng indledningsvis skal jeg lige henlede opmærksomhed på, at det er jo en gammel og værdsat race- og avlsretning i Danmark. Den første hingst kom til Danmark i slutningen af 1800-årene. Det er en race, som har en langt længere historie og baggrund. De stammer dernede fra den nordvestlige del af Tyskland i Aalborg-området, som navn på racen jo naturligt angiver. Det er et meget seriøst hesteavlsområde, hvor man rent faktisk siden 1820 har haft tvungne hængstekåringer, så det er altså sådan, at hængste ikke får en permanent godkendelse. De skal frem år for år for at sikre, at stadig er konkurrencemuligt. Det er jo netop sådan, hvis en avl fungerer, og der er avlsfremgang, så vil de lidt ældre heste, hvis der er stor udvikling i det, jo får svært ved at klare sig på sigt over en længere årmål. Racen har altid været kendt for et meget opgængeligt temperament. Det er meget tiltagende indre egenskaber, de har, og på den sags skyld også ydre egenskaber. Det er sådan, at man jo avler i to forskellige grupper eller afdelinger. Som man kan se i kataloget, er der angivet en procentsats, som indikerer, hvor stor en del af hanerne, der hidrører Oldenborg blod. Man arbejder i en renstammende afdeling. Vi kunne måske godt lige trække Kirsebærgårdens Joker midt i ringen. Og så kan vi lige illustrere det klassiske og rene præg inden for Oldenborgerne. Han er jo efterhånden 11 år gammel og udstillet i den rene afdeling. En ting, som viser meget om, hvad Oldenborg præg handler om. Det er jo sådan, at vi inden for specialracegruppen, den lettere gruppe her, gerne via det, vi kalder racepræg, skulle være i stand til at illustrere, hvad det er, de skal ligne, hvis man kan sige det på den måde. Det skal gerne være sådan, at de er så velpræget, at man uden tvivl også med 130 på motorvejen er i stand til at erkende, hvad for en race det er. Det, der jo er kendetegnende for Oldenborgerne overordnet set på tværs af forædlingsgrader, er jo, at det er stærkt byggede dyr, velrejste, forholdsvis storrammede og meget muskuløse, og netop de kriterier, synes jeg sagtens, man kan få et indblik i og fornemmelse af her i Kirsebærgårdens Joker. Vi siger tak til ham. Kirsebærgårdens Joker, 11 år gammel, udstillet i det ældre hold for renstammede hængste. Så kunne vi godt prøve sådan lige at tage et par eksempler på de lidt mere forædlede, og i den sammenhæng kunne jeg godt tænke mig, at vi måske lige træder katalog nummer 102 ind midt i ringen. Katalog nummer 102 er jo fra det forædlede 2-årige hold, og så er det jo for det første en helt anden gruppe. Det er yngre dyr, og det er også hopper. Det er jo sådan, at vi opdeler i hængste og hopper, og efter aldersgruppe for at give så retfærdig en bedømmelse som muligt. Katalog nummer 102 er jo Dragonens Acacia fra Annette og Anton Jensen Jarsen efter eminens. Renstarmet hoppe. Og det jeg godt lige ville illustrere, det var jo, at selvom vi får forædling på, ja, så er Oldenborg blod i stand til at bevare præget langt hen ad vejen. Disse stærkt byggede, harmoniske og meget tiltalende linjer, det er sådan, at de generelt set, jo når vi snakker Oldenborg, er medicin for øjnene i form af den harmoni, de repræsenterer. Nu er hun jo selvfølgelig mere åben og lidt mere markeret i det, men stadigvæk er man ikke i tvivl om, at det er en Oldenborger. Vi siger tak til hende. Og så kan vi sådan lige lade øjnene løbe ned ad rækken med den renstammede Joker her for. En følgehoppe efter stor og betydelig og renstammet, og ellers er det sådan, at man til trods for de forskellige forædlingsgrader, som fremgår af kataloget hele vejen igennem rækken,
stort set vil erkende disse prægtige, Aalborg-træk. Vi kunne godt lige trække nummer 89 ind midt i ringen også. Katalog nummer 89 er jo fra holdet af 3-årige rensamlede hopper. Og så vil man erkende, at nu er hun jo yngre, og det er en hoppe i forhold til Engsten. Hun er i den rensamlede afdeling 87,5. Og der kan man jo så få et rigtig godt indtryk af, hvordan elegance og det rensamlede Aalborg blod går hånd i hånd. Der er jo markering. Der er veldefinerede enkelte elementer i kropsstykket, og det er også her, som allerede nævnt, som en af karakteristikerne fra rasen, jo sammensat i en rigtig fin harmoni. Vi siger tak til katalog nummer 89, Ultimo Kjærgaard fra Jørgen Lambertsen. Jeg vil godt slutte af med, lige mens vi kommer forbi en sidste gang.